Det, vi skal prøve at kontrollere her, det er, hvor meget isolering der er på loftet, som her er vandret loft. Og det gør man egentlig bare ved at tage sin tommestok med op i loftrummet eller i tagrummet. Og så sætter man tommestokken ned mellem en af de spærrefødder, der er, og så isoleringen. Og trykker den ned, til man kan mærke, at man rammer ned på, på loftdelen. Sætter sin finger ved overkant isolering. Og i det tilfælde her kan vi så konstatere, at der er 10 cm isolering i det vandrette loft. I det her hus, der har vi også en konstruktion, som er den her væg, der vender ud mod det her tagrum. Og det vil sige, når man slår på begge sider, kan man høre, at det er en massiv mur. Og vi har kunnet konstatere, kan man om på bagsiden konstatere, hvorvidt der er isolering eller der ikke er isolering i. Og på den her, der er det bare den rå teglstensmur, der er på bagsiden. Så her har vi altså en konstruktion, som vi lige nu har konstateret, i en eller anden højde, er uisoleret mellem den opvarmede del, vi er i her, og så ud til tagrummet, hvor der på samme måde så også er mulighed for at lægge isolering på bagsiden.